Men det er jo der, vores gamle museum har stået, og det er der, vi kommer til at få et nyt Dannevirke-museum. Det er et historisk projekt på vej cirka 30 km syd for den danske grænse. Det er jo så her tydeligt nok, at kongeparret de ankommer. Som senere skal indvise af et par ret prominente gæster. Det betyder meget, at de kommer her. De smutter bare den igen. Vi er med museumsdirektør Lars Erik Bethke rundt på den tur, som kongeparret senere tirsdag eftermiddag skal på. Dannevirke er Nordens og Danmarks største fortidsminde. Det er et anlæg på ca. 30 km længde, som består af volde og grave og mure, og som har været brugt fra jernalderen og så helt op til middelalderen, og så også har været brugt i krigen i 1864. Hvor kongeparret skal se og høre om fæstningsanlægget, der i 2018 blev en del af UNESCO's verdensarv. Hvorfor er det lige præcis, det er så vigtigt, at kongeparret også kommer forbi her? Men, jeg tror, de har to dagsordner. Det ene, det er jo vigtigt med den kulturarv, vi har hernede. Det er Danmarks historiens største monument, vi har liggende hernede. Og så kommer de også, fordi vi bygger et meget moderne museum med nogle danske arkitekter. Vi skal høre lidt om, at Dannevirke er blevet ældre, siden de var her sidste gang. Dengang troede man, det var opstået tidligt i vikingetiden, og nu ved vi i mellemtiden efter den her udgravning på stedet, at det faktisk det første Dannevirke kommer en gang mellem år 450 og 500. De har lavet et rigtig flot udkast i træ og tegl, som gør, at det vil falde ind i landskabet og faktisk understrege volden. Som kong Frederik her ved pladsen skal indvie med et officielt spadestik. Hvor stort er det her også for jer, at kongen kommer og indvier udvidelsen af Dannevirke? Jeg tror, det sker ikke så ofte, at en museumsleder er så heldig, så det er selveste kongen, der vil foretage første spadestik. Om de havde glædet sig i det danske mindretal. Jeg elsker at følge med, og jeg er på deres hjemmeside og følger med, og ja, det kan jeg godt. Sådan har jeg det også helt på samme måde. Hvordan byder man bedst muligt kongehuset velkommen her til Dannevirke? Det viser mig, og jeg håber, vi står det rigtige sted her. At de kommer den her vej, det vil være dejligt. Jeg er sådan lidt chokeret over de der store hegn og sådan noget, fordi det plejer vi jo ikke at kende hjemmefra. Og som jeg siger, de løber i jogger igennem København, og her er der kæmpe hegn, ikke? Er det lidt vildt, at de kommer her? Jo, lidt vildt er det. Det er det da i hvert fald. Altså nu har vi set dronningen, altså dronning Margrethe for 5 år siden. Og hvor vi så lige var... Og også længere siden, da hun var på rådhuset. Ja, det er mange 20 år siden, eller sådan, og det var vi selvfølgelig også. De plejer at være der. Det er jo stadigvæk vores konge, selvom vi jo har grænsen, men det er vores konge. Vi er tyske statsborger, det kan vi jo ikke være for. Hvad synes du, der er så særligt ved Mary? Hun er bare en smuk kvinde. Ja. Hej! Og dronning. Det afleverer. Og så ankom de, kong Frederik og dronning Mary, foran flere hundrede fremmødte. Hej! Tirsdag den 22. oktober tog Hans Majestæt Kong Frederik den 10. det første spadestik til det nye museumsbygning ved Dannevirke. Dette markerer ikke kun starten på museets udvidelse, men også kong Frederik og dronning Marys første officielle besøg i Sydslesvig som kongepar. Deres besøg er en vigtig gestus over for det danske mindretal, som har bevaret deres sprog og kultur i området gennem mange generationer. Med det nye museumsbyggeri vil Dannevirke fortsætte med at fortælle historien om både fortidens kampe og nutidens kulturelle arv, og fungerer som et symbol på samarbejde og sammenhængskraft i regionen. Det nye museum vil forbinde historien om Dannevirke med nutiden og styrke båndene mellem Danmark og mindretallet i grænseområdet. Det særlige ved den her mur er, at den er bygget af sten, og det er faktisk den første mur i Norden, der er mur i sten. Det findes ikke før. Med noget imellem også noget Der er nemlig lagt noget ler ind imellem. De kan ikke rigtig ud af det der med mørtlen. Det der havde de set i Frankerriget, men det med mørtlen havde de ikke lært dem.
Så vi har faktisk måttet støtte det med træ lidt senere. Ja. Men i hvert fald så er det den første mur, den har været 3 kilometer lang, 3 meter høj og 3 meter dyb. Og så lige her ved Hervejen. Den er lavet af 20 millioner sten. De sten findes ikke her. De findes kun ved kysten. Ja. Så man har hentet 20 millioner af kysten, eller? Ja, man har hentet 20 millioner af de her sten ved Østersøkysten, har slæbt dem herhen. Og så har det jo ikke kunne fungere, fordi det har været de der perfekt glatte, runde sten, I kender fra kysten også. Så det, den er blevet, de er blevet hugget til en eller anden sted, Jens Weimann har siddet med en hammer og hugget hver enkelt sten til, så de bandt i hinanden. Her ved Dannevirke tager kong Frederik første spadestik til det, der skal blive en ny museumsbygning. Det danske kongehus betyder i det hele taget meget for det danske mindretal i Sydslesvig. Kongen var meget interesseret i det historiske, der ligger bag. Det er også en del af hans familiehistorie, kan man sige. Så jamen, det har været en vidunderlig oplevelse. Fordi det også virkelig viser, at vi er en del af det folkefællesskab. Det kan godt være, at vi ikke er en del af rigsfællesskabet, men vi er en del af det folkefællesskab, der er. Og efter besøget i Dannevirke går turen straks videre til Flensborg. De synger på dansk, blandt folk, der taler tysk. Det er sejt, og jeg glæder mig rigtig og er lidt nervøs. Bare ud med selvtillid. For i dag skal koret på Jarup Lund Danske Skole synge med det danske kongepar. Jeg har også lidt sommerfugle med ham. For første gang siden tronbestigelsen i januar er Hans Majestæt Kong Frederik og Hendes Majestæt Dronning Mary på besøg i Sydslesvig. Dagen kom de så til Flensborg Hus, hvor de skulle mødes med repræsentanter fra det danske mindretal. Det var rigtig sejt, jeg har følt det var så godt. Og jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive det anderledes. Deres Majestæt, får vi et Royal Run til det danske mindretal? Nej, det er ikke den første, der spørger om. Der bliver også snakket om det her. Men i år, næste år må man så køre til Ribe. Det er deres mindretal, som føles godt her, og det er en stor glæde at opleve i dag. Tak. Hvad betyder det, at kongen og dronningen kommer til din by? Det betyder alt. Det viser jo også, at de kommer ud til os, der ikke er så få. Hvad tænker du, det betyder, at de er her så tidligt? Fordi de har jo ikke engang været konge og dronning i et år. Og så allerede... Jeg tænker, at han har travlt. Og jeg synes, det er flot klaret, at de kommer så tidligt. Jeg synes, det er meget godt, fordi vi er jo også danskende. Min fars familie, de er danskere. Det er jo kun fordi Danmark har tabt krigen, at de blev tysk. Og derfor vi er danskende. Hvad siger det dig, at allerede nu vælger de at besøge Flensborg? Ja, det glæder mig. Ja, det er meget glad for.
Gitte Hougaard Werner, hvad betyder det, at kongeparret har været her og besøgt de forskellige dansksindede foreninger i dag? Det betyder faktisk alt. Altså det er vores stærke bånd til kongehuset og til Danmark, der bliver styrket. De har givet PR, som vi skulle måske have brugt 10 år på, og har fortalt befolkningen både i Tyskland og i Danmark om, at vi eksisterer og vi er her. I og med, at de har været her, har det givet fokus på mindretallet, fokus på os og det danske liv, vi lever her syd for grænsen. Så det betyder rigtig meget, og vores bånd til kongehuset er blevet styrket endnu en gang, og det har vist, at de holder ved det, som også dronning Margrethe har levet, og har vist den nærhed og den forståelse for det mindretal, der lever syd for grænsen. Og hvad er det, der er så vigtigt at understrege selv i dag, hvor et samarbejdet og landet, kan man sige, landene frit færdes? Jamen det betyder meget. Vi er måske ikke en del af rigsfællesskabet, men vi er en del af folkefællesskabet. Og det er utrolig vigtigt for os at understrege, at vi hører til den danske befolkning på en eller anden måde. Og vi fejrer også med at flage med Dannebrog. Derfor fik de også et burkeflag med i gave. Faktisk et flag, der blev lavet ekstra til dem med en gravering i. Og så et spidsflag med de sydslesvigske løver på, som også hører med til vores Dannebrogsflag. At vi netop har den der sydslesvigske islet i det. Og det har vi givet dem med på vejen og givet dem dermed et minde fra dagen i dag. Marie Rønde, kongehusreporter på TV2. Nu har vi jo også lige hørt fra Gitte Hougaard Werner vigtigheden af det her. Men vi kan også se, at det er jo kun 5 år siden, at hendes majestæt dronning Margrethe var her sidst. Hvad betyder det, at kongeparret allerede nu kommer? Altså, de har ikke engang været kongepar i et år. Det er et vigtigt besøg også for kongeparret, det her tiltrædelsesbesøg til Tyskland, og det gør, at de fortsætter en tradition med at besøge nabolandene først. Det så vi også dronning Margrethe gjorde kort tid efter, at hun var blevet regent, og den tradition fortsætter de altså. Et vigtigt besøg også for dem, også at få sat en nål her hos det danske mindretal, fordi de har jo besøgt alle mulige egne af Danmark, helt fra det nordligste op i Grønland til det østligste på Bornholm til syd på Ærø og Vestjylland i Holstebro, og nu altså også mindretallet syd for grænsen. Og hvis der er noget, vores konge godt kan lide, så er det jo at løbe. Ja, kongen lover jo også ikke direkte et Royal Run, men tror du på hensigten? Jeg synes ikke, det virker usandsynligt. Vi har set Royal Run på Grønland, vi har set Royal Run på Færøerne, og med den sådan tilknytning og den måde, de også har understreget vigtigheden af at vise det danske mindretal, at vi ser altså også jer, vi hører også jer, så synes jeg da ikke, det er usandsynligt, men det er bare et gæt. Store dele af Tyskland er også meget interesseret i det danske kongehus. Prøv at høre, hvordan Simone Meske fra NDR fortæller. Ja, det betyder rigtig meget for os faktisk, fordi det er jo et stærkt signal. Så kongeparret er først i Berlin og besluttede besøge Slesvig-Holsten, men hans 3 millioner mennesker her. Så det betyder rigtig meget, det er et stærkt signal. Og så har vi jo ikke en kongehus, så for os er det specielt. Så det er noget andet, hvis en politiker kommer, så det er virkelig specielt. Og så var det i 2019, dronning Margrethe var her. Så det er virkelig specielt, og vi glæder os.